Hej, mit navn er Chili-Tisen. I dag skal vi spise den her. I har nok set min video, hvis der er nogen, der synes den var god. Den skulle ikke være lige så stærk som den her. Så lad os bare gå i gang. Vi tager lige skære hovedet af her. Og så skærer vi lige, vi skærer den altså midt over. Jeg klarer sgu ikke det andet. Så det starter vi med det her. Prøv. Den er mere sød end i starten. Nu kan du godt mærke det. Slet ikke stærk. Vi skal lidt andet af. Der er virkelig mange kerner. Jeg hader virkelig stærk mad. Det er underligt at gøre det her, men godt gøre sådan en dag. Mærk det lidt mere hen, men den er ikke særlig stærk. Men meget godt subscribe. Jeg kan lide den her video. Det var bare alt for Chili-Tisen. Vi ses.